Vi vil gerne tale om nervesystemer. Nervesystemet består af nogle forskellige systemer, men hovedsageligt er det centrale og perifære system. Det centrale system er hjernen og rygmarven, som begge er bygget op af nervesystemer og nervefibre. Hjernen er inddelt i forskellige områder med forskellige opgaver. Eksempelvis styrer et område følelsessans, andre styrer bevægelser, finjusterer bevægelser eller kontrollerer kroppens hormonkirtler. Mellem de forskellige områder er nerveforbindelser, som sender signaler ud fra hjernen. Rygmarven sender signaler til og fra hjernen og resten af kroppen. Rygmarven består mest af lange nervebaner, som bringer nerveimpulser op og ned fra hjernen. Det perifære nervesystem er nerver, som går fra hjernen og rygmarven ud til resten af kroppen. De perifære nerver er forbundet med rygmarven på forskellige niveauer. Det er gennem rygmarven, at informationer fra disse nerver kommer til og fra hjernen. Gennem små huller i kraniet går nogle perifære nerver direkte ud fra hjernen, de såkaldte hjernenerver. Disse nerver varetager funktioner som f.eks. syn, øjenbevægelser, hørelse, lugt, smag og ansigtsbevægelser. Det somatiske nervesystem er det viljestyrede nervesystem, som styrer alle skeletmuskler og alt tværstribet skeletmuskelvæv, og som modtager, viderebringer og bearbejder alle sanseindtryk, som kommer eller kan komme til vores bevidsthed. Det autonome nervesystem er den del af kroppens nervesystem, som du ikke har kontrol over. Det er kroppens automatiske reguleringssystem, og det styres af vores følelser og bevidsthed. Det tager sig af kroppens indre miljø. Det autonome nervesystem har stor betydning i forhold til stress, og det kan opdeles i to modsatvirkende systemer. Det parasympatiske nervesystem, som er vores afslapningssystem. Det får kroppen ned på jorden, når vi har været i adrenalinkick. Det skaber balance og normal tilstand i kroppen. Det parasympatiske system sørger for, at kroppen stopper med at udskille adrenalin og noradrenalin, så den kan slappe af og genopbygge efter kamp og flugt, en hård arbejdsdag, en fodboldkamp eller skænderi med chefen. Det parasympatiske system bygger kroppen op, når vi spiser, sover, slapper af, mediterer og laver afslapningsøvelser. Når det parasympatiske system er aktivt, vil du opleve rolig puls, langsom åndedræt, lavt blodtryk, nedsat blodtilførsel til muskler, øget blodtilførsel til huden, aktivitet i tarmene, normal sideproduktion, små pupiller og rolig normal hjerneaktivitet. Så er der det sympatiske nervesystem, som øger kroppens aktiviteter og gør os parate til flugt og kamp, når vi får brug for det ved at sende besked til binyrerne om at udskille hormonerne adrenalin og noradrenalin, så vi bedre kan klare pressede situationer som f.eks. jobsamtalen eller jagten på en røver. Det sympatiske nervesystem er aktivt, når du er stresset, belastet, presset. Når det sympatiske nervesystem er aktivt, kan du opleve høj puls, hurtig vejrtrækning, højt blodtryk, øget blodtilførsel til musklerne, du bliver bleg, ingen blodtilførsel til huden, nedsat aktivitet i tarmene, hjertebanken, sved og gåsehud, tørhed i munden, udvidede pupiller og øget aktivitet i hjernen, mere energi med mere.